Microsoft er i gang med at opdatere værktøjerne til afholdelse af online-møder i Microsoft Teams. Den nyeste funktion, der netop er landet, er muligheden for at præsentere på en del skærm, som man kan se her. Mit videobillede som en silhuette foran det delte indhold på skærmen. Man finder funktionen i mødevinduet, der hvor man normalt deler indhold på skærmen. Her finder man tilføjelsen Præsentationstilstand, og det er her, jeg kan vælge Fremhævet. Fremhævet virker ikke sammen med PowerPoint Live. Det virker kun sammen med at dele desktoppen eller dele et vindue. Så det vil jeg prøve lige at gøre, for eksempel den her PowerPoint-præsentation. Det er det her, som deltagerne i mødet vil kunne se mig øh, som en silhuette foran indholdet, jeg deler på skærmen. Hvis jeg får brug for det, kan jeg pege op i toppen af skærmen, og så kan jeg slå funktionen fra, så jeg kan altså tænde og slukke for funktionen undervejs i mødet. Det stiller selvfølgelig nogle større krav til udformning af vores slides, fordi vi nu selv sidder og dækker et område af slidet, eller i øvrigt den skærm, vi nu sidder og deler. Men i givende situationer og i de tilfælde, hvor det giver mening, så er det altså en ny måde at bringe lidt mere liv ind i skærmdelingen i online-møderne i Microsoft Teams.